Så har vi Ole Jensen klar til start i en Clio. Alt imens Svend Harms kommer ned af bakken. Rigtig hurtigt ind i chikanen. Det er spændende at se forskellen mellem de to teamkammerater. Og der kommer Claus Stensen, tidligere kørt Opel Ascona. Og Torben Nielsen rundt her på sin første omgang. Frank Rømer i midtzonen. Det er jo en stor og tung bil i snævre passager. Den siger noget. Efterfulgt af Claus Sten. Så kommer Ole. Og det er jo Claus Stensen, der hele dagen har været lidt 100 afsted. Start nummer 37. Kom så. Chris Rønne Petersen. Han ramte sig sent der, Torben. Men det går fint. Frank Rømer. Hvem var det? Ham i. Skal vi have første? Der mangler lige lidt her på min skærm. 59 kører. Det er René. Og 15.00 til Stensen. Øj, der elsker jeg den der. Så fik Frank Rømer ind på 3-5. Og Richard Beyers gearkasse, den er ved at lige Ole Jensen, sindssygt dygtig chauffør. Og med start nummer 16, så burde han jo have skrevet et andet med computer her, han kører 3.12. Det var de to tider, som klassekammeraterne i Suzukaerne havde. Så kom der Opel i gang. Lars. Den er blevet rigtig fin, den her skone, han har fået lavet igen der. Og Chris kører 3.14, start nummer 37. Og Lennart Eriksen Henningsen i Corolla. Simon Larsen i hans hvide og sorte Yokohama sponsoreret heroppe. Starten op ad bakken og starten ind på huset. Det betyder meget. Gunther Evans i form af Kasper Hallberg. Beyer i mål, og han kører i 3.18 i Kortan. Vi får Lars Larsen, der nu har kørt hans første omgang i den blå skole. Det er det spændende at se. Simon han kører. Inden der skal vi lige have den der Corolla ud på en ny omgang med 8.500 omgange. Jeg kan godt lide ham der. Kasper Hallberg i hans Ibiza. Simon Hansen er fed. Og Lars Larsen laver lige lidt dækrøg. Himmelsen i mål. Og han kører 3.13, Lennart Henningsen i hans. Og 3.13.8 til Simon, så det var nogenlunde ligesom Sten. Og Kasper Hallberg er ved at smide hans bagkofanger. Simon Hansen, han har kørt godt her i de resterende
Lars Larsen i Skona. Og en lille bred